Barden af Jacques von Staffeldt. Stormvinde suse om fjellenes top, fosser nedbruse og frådende knuse granitternes krop, mens månen kæmper med vildsomme skyer, som grånende dæmper dens glans og forandrer undflyer. På vindens høje barden står, fem snese år slukkede hans øje og høstede hans hår. Ak, kraft og nøje igen forgår. Natur, din sang er elvebrusen og tordenklang og stormvindssusen. Din strengelej er skælvende lande og stejlende vande, der i aldrig sveg. Men koldt er mit bryst, og klangløs min røst. Ak, ikke mere, min harpe, jeg ser. Min tid er omme. Mine dage aftalte. Hvor er min grav? De komme. De komme, som tit mig kaldte, skyridende fædre, at hente mig af til det anede bedre. Anderledes det var, da jeg i kampen min harpe bar. På sværlængde nær stod her mod her. Da tordnede min sang i skjoldenens klang, og døden sad på min læbe og kvad. Stort mandfald var der, floden stod stille, og kunne de faldne kæmper ej trille, og kongen roste, din harpe er vær 10.000 svær. Anderledes det også var, da jeg til gilde min harpe bar. Kong Leolin sad med væbnede mænd, og kaldte hver blodig sejr igen. Da surrede mit harpeslag, sagnende hvert åndedrag. Der blev hjertet bag brynjen blødt, livet i ene skygger så sødt. Anderledes det dengang var, nu jeg levet og sjunget har. Har, inden jeg tiders leve skal, styrter, klipper eders fald, knuser land og lukker havn, men bedækker ej mit navn. Ak, jeg var, og end skal være, men jeg er ej mere. Tiderne min marv fortager, styrt da sjæleløse lær. Min tid er omme. Hvor er min grav? De fremfarende komme i syngende flokke at hente mig af. Lyt, hvor de lokke i bjergstrømmens fald med hemmeligt kald. Harpe, harpe, hvor er du? Vær min sidste ven endnu. Du min hele fryd og ære, gå med mig i undergang. Og din allersidste klang, bardens ligesang værer. Så styrtede han sig i bjergstrømmens fald med harpen ned i den skummende dal. Men se, en stille sky sig hæver, og langsomt op mod månen svæver. Det er den ædles mægtige ånd, som sled sig af jordens kugende bånd, og nu med fædrenes skare i vinden henfarer.